jeg skulle tale lidt om det her frivillige ordning, vi har på os, og det vil jeg gerne gøre. Et af problemerne er, det her er et billede fra Google Map, og hver af de der cirkler, der repræsenterer et hjertestop i Bjørn By, er 33 hjertestop over 3 år. Og så får man altså spørgsmålet, hvor skal vi sende hjertestarter op? Nogle har et forslag. Det er ikke helt enkelt for at sige, at hjertestarter i byer skal placeres på banegårde, og sportshaller og svømmehaller, fordi det er der, folk falder om. Vi skal ønske at sige, det er det ikke. Men behøver der, vi overhovedet gøre noget, når folk falder om? Det siger Fredrik, vi skal. Man ved fra undersøgelser, at særligst overlevelse for patienter har fået HLA inden ankomst af ambulancen, nemlig 12,5%. Og overlevelsen, hvis man ikke får HLA inden ambulancen, kommer den 3,1%. Så bare det i sig selv gør, at det anbefales, at man går i gang og gør et eller andet. Nogen gør et eller andet. Vi har set lidt på, hvordan det så ud i Nordjylland i 2014. Vi har jo elektronisk ambulancejournal, så det tog cirka 2 minutter at skaffe de her tal her til morgen. Det får de andre regioner også nu, så de får det lige så let som os. Vi havde 562, der fik lavet HLR af ambulancetjenesten i 2014. Og af dem, der var 63, der havde fået hjælp af lægmanden, før ambulancen kom frem, det svarer så til 62,2%, der havde fået hjælp af lægmanden, inden ambulancen kom frem. Og ud af de der 350, som lægmanden havde givet hjertemassage, der havde man haft defibrillatoren, eller defibrilleret faktisk, på 30, så det er 8,8%, så det er rigtig, at sige fra det, det stiger. Det er med, at brugen hjertestarter. Så kan man sige, at i Nordjylland, der får man lige så god hjælp, som man gør, når man ser på de store tal. Og vi ser, det er 63,6% der i 2012. Det, det snyder lidt, fordi det var 14-tal, og det er 12-tal. Men til gengæld var brugen af hjertestarter, så fordi også viste, den var ikke sådan specielt høj, 3,4% i 2012. Overlevelsen, det har Fredrik også vist, men vi synes også, det er sådan nogle fine tal, så dem skal I se mange gange, så vi også husker det. Vi er ret gode her i Danmark faktisk, i forhold til andre lande. Det her billede har jeg taget med, fordi det er lidt bekymrende. Fordi det er helt herude, at 73,7% af hjertestoppene, de sker i private hjem. Og hvad så? Betyder det noget, at det sker i private hjem? Jeg kunne gøre det så. Fordi overlevelsen i hjertestop i private hjem, den er en 28%. Både mod overlevelsen, hvis man falder om i Bilka eller et andet sted med vinhylderne, den er 24%. Og jeg ved ikke, om vi kan få overlevelsen af den, der falder om på gader og stræder, højere op end 24%. Det kan vi måske godt. Men hvis vi gør en indsats, så skal vi have simpelthen ind i de der hjem og hjælpe dem. Vi skal på en eller anden måde finde nogle gode idéer, så vi kommer ind i hjemmet, hvor hjertestoppen sker, så vi kan overleve den op i det private. Og jeg ved sgu ikke lige, hvordan vi kommer ind. Vi har så gjort nogle tiltag for at forsøge at få nogen ind i det der hjem. De fleste, de har lukket døren, så har de en chef for dem. Vi har noget, vi kalder det, to akuthjælpere. Der er noget, der er sms-hjertestopordninger, og så har vi så den, vi har hørt om aftalen med hjemmeplejen i Frederikshavn Kommune, som blev permanent gjort fra 1.10.13. De der akuthjælpere, de kalder selv deres system borgerhjælper borgere, fordi det er jo sådan set det, de gør. Og de er sådan set opstået på baggrund af nogle af Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Det er Sundhedsstyrelsens anbefaling nummer 4, at hjertestarter kan opsættes i tyndt befolkede områder og relativt lange ambulanceresponstider og bør placeres velkendte steder, såsom bytorve, haveautomater, postkasser og lignende, og bør ledsages af først responder program. De her anbefalinger fra Sundhedsstyrelsen kom i 11, tror jeg det var, og vi havde selvfølgelig startet med vores akuthjælpere i 10, så vi er jo forud for Sundhedsstyrelsens anbefalinger. Det er et Google Map af hjertestop i Frederikshavn og Hjørring kommuner. Kan I se det der? Det er Hjørring kommune. Alt det der. Og alt det hernede, det er Frederikshavn kommune. Skagen er ikke taget med, så man ikke ser mange hjertestop deroppe i Skagen. Det er hensyn til de københavnere, som holder ferie deroppe. Men ellers kan I godt se, at spredningen af hjertestop, den er jo enorm. Man kan også se, at der er nogen, der klumper sig sammen. Frederikshavn by, det er det 3-årsperiode igen. Her ligger den lille by, der er Sindal.
der er en hjertestartordning. Så er der også nogle herude, der har en SMS hjertestopordning. Men der er ikke noget hjertestop endnu. De kører på alligevel. Så det her, det er jo rigtig svært. Hvor skal man placere sig for at hjælpe bedst? Det er de ordninger, vi har i Region Nordjylland. De røde, det er to akuthjælpeordninger. Og de blå, det er SMS hjertestopordninger. Jeg skal forklare, hvordan de er kommet i stand. Det er de to akuthjælpere, det er lægfolk, som vi uddanner, det vil sige regionen uddanner, først hjælp og herunder genoplevelse og brug af hjertestarter. Det er de to akuthjælpere, de er frivillige, de er ulønnede, de er villige til at stå til rådighed 24 timer i døgnet, 20 dage om ugen, 365 dage om året, og de er villige til at gå og vedligeholde 4 timer, 4 gange om året. De har slet ikke noget beredskab. De bliver bare kaldt ud samtidig med beredskab. Og hvorfor hedder de så, at det er to akuthjælpere? Det er fordi, de jo er akut førstehjælp. Men de er jo kun akut førstehjælp, hvis nogen har ringet 112. Derfor så viser navnet 112 akuthjælpere. De er igennem et uddannelsesprogram på 24 timer, hvor en stor del af det er genoplevelse og brug af hjertestartere. Det er sådan, at hvis der sker en hændelse i deres område, det er sådan på vores AMK-vagtcentral, der er alle områderne, de markerer. Det er det, hvor Bøger, det er Stenbjerg, og det er Øster Assels og Sydmors. Nu har I fået en masse geografiundervisning i dag. I også kan se, hvor Frederikshavn og Skagen ser det ligger. Hvis man så på AMK-vagtcentralen kan se, at det er på den i Bøger, at en adresse i Bøger, der er, hvor der sker en hændelse, en hændelse, som akuthjælperen skal sendes til, så får de en sms med en adresse, og hvad hændelsen er. Der står brystsmerter, hjertestop, eller noget kort. Akuthjælperen drager så hen til deres akuthjælperskab, som vi selv har valgt placeringen af i deres område. Og i det der skab har I så alt det udstyr, vi skal bruge, som vi tager med sig, inklusive en AED. Så man sige, at i nogle ordninger, der er de mellem 20 og 25, og alle sammen får en sms en gang. Og hvem skal så lukke skabet op? Der er så, systemet er så genialt, at der er en firetalskode, tror jeg 000, og så er der et orange lys der, når man lukker skabet op og tager udstyr, så begynder den der at blinke orange. Og når det er om natten, så kan alle se, at nu er at der er nogen, der har taget indholdet i skabet. Og samtidig med, at man så fjerner taskerne i skabet, så er der sådan en lille kontakt, der slipper. Og det betyder så, at alle får en sms om, at udstyret er hentet i skabet. Og vi får også en sms på vores AMK-vagtcentral om, at man har taget udstyret, og det siger, at de er på vej. De er videre først hjælp til, at de får de medicinsygdomme, de kan ikke gå til traumer. Og de skal så hjælpe patienten, indtil ambulancen kommer frem, og de overdrager patienten til ambulancepersonalet. Og de udfylder indsatsjournal. Det er sådan en lille journal her. Den er så i to eksemplarer. En går med i ambulancen. Det vil man ikke få lavet elektronisk. En går med i ambulancen ind til hospitalet, og en bliver sendt ind til mig. Så vi kan holde et øje med dem derude. Og hvad har de så lavet? I 2014 havde vi 5 ordninger. Vi havde i alt 68 udrykninger. Og 16 havde vejrtrækningsproblemer. 16 havde hjerteproblemer. 7 havde hjertestop. Nogle havde kramper. Andet det er nogen, der er besvimet eller nogen, der er ondt i maven, så det er sådan lidt spændende, det de kommer ud til. Men de havde så som sagt 7 hjertestop. Og jeg ved, at de 7 hjertestop, som de havde, der er 2 patienter på busstedet var i deres aktuelle tilstand, når de var før de fik hjertestop. De handler på vegne af Region Nordjylland, hvis man rykker ud, så er det som ikke ansat, men en del af Region Nordjylland, og de handler på delegation af mig. Det er mig, der bestemmer, hvad de må. De har tavshedspligt, ligesom alle andre, der arbejder sundhedsfagligt. Og de kaldes ud via vores vagtcentral, og flere så tager en forsikring og går også en, hvis de selv kommer til skade, hvis de laver skader på andre. Og de må ikke kunne udrykke hans kød. Så er vi jo til at lige holde 4 timer, 4 gange om året. Og der har vi fået sådan en det med at teste dem ind imellem det andet, og hvor er de til at genopleve de her patienter. Og vi har sådan en mannequin,
hedder QCPR, og der kan man registrere, hvor godt de performer i forbindelse med genoplivning. Og de har ikke haft fået lavet undervisningen før, det er bare sådan noget vedligehold, de har haft det før, men ikke. Så lige op til de skal testes, så har de ikke haft fået lavet undervisningen. Og det er sådan, synes sådan set, det var spændende, at de testes, og de gør det faktisk rigtig godt, fordi deres gennemsnitsscore, den er mellem 88,4% og 89,7%. Det er bedre end KBU-læger, når de får gode motion. Og det man måler på, det er, hvordan de komprimerer og hvordan de ventilerer. Så de kan deres kram, og de er hurtige. I Urebøger er de 3,2 minutter om, og de får alarmen til skabet, der er åbnet. Øster Assels er de 4,2 minutter om det, for de får alarmen til de åbner skabet, og vi ved, de er på vej. Så man kan sige, at de to kunhjælper, de kan hurtigt og sikkert bringe hjertestart ud, og de er trænet og kvalificeret i HLR, og bruger hjertestarter. Så nu har vi faktisk 10 ordninger med regionerne. Så har vi nogen, der har SMS hjertestop. Dem har vi ikke uddannet. Det er borgerforeningen eller borgere, der henvender sig til os og siger, at vi vil gerne rykke ud, hvis der er hjertestop. Men kun til hjertestop. Vi har så en hjertestarter, og det kan så også udvende via en SMS. Og de har rykket ud 10 gange sidste år, og indtil nu i år har de rykket ud 5 gange. Og vi planlægger nu at lave en vedligeholdelsesuddannelse for dem. Også fordi de skal nurses. De der, der er oppe i Mosbjerg og 12'erne, som aldrig har haft et hjertestop, de mister jo formodigheden på et tidspunkt, hvis vi holder dem. Susanne har stort set betalt om det her Frederikshavn-proces. Det vil ikke gøre så meget ud af. Men det geniale system er den der smartphone. Og et af problemerne ved hjemmeplejen i Frederikshavn Kommune, uden at vi generer nogen, det er, at det ikke alle, der har en smartphone til daglig. Der er sådan en Nokia, hvor man kan ringe på, og så kan den måske modtage en sms. Nu fik de pludselig en smartphone, som skulle til at håndtere. Og det var det bestemt ikke alle, der var vant til. Men det gode smartphone, det var den anden GPS. Og det betyder, at vi på vores AK-vagtcentral hele tiden kunne se, hvor der var en hjemmeplejebil. Så vi hele tiden kunne se, hvor de var henne. Så udover at systemet af sig selv, hvor som Susanne siger, finder vi to biler, der er nærmest inden for en radius af 10 km fra der, hvor hjertestoppet er, så kunne vi også se, hvor de var henne. Hvis vi ikke ville hvis hjemmeplejen var ked af at vide, hvor vi skulle vide, hvor de var, så skulle vi slukke telefonen, så kunne vi ikke se, hvor de var. Vi var også inde i byen, det er Frederikshavn by, se hvor der hjertestarter er placeret, og så kunne vi samtidig se, hvor hjemmeplejen kører rundt i den også. Deres. Så de var let at finde, og de blev kaldt ud fra vagtcentralen, og det har Susanne talt om, de to nærmeste, og hvis man ikke kan svare inden 35 sekunder, så går den videre til den tredje nærmeste bil. Og samtidig med, så skulle vi kalde en ambulance. Det var sådan en telefon, vi havde der. De skulle trykke på start, hvis de kunne tage afsted, og så trykke de på kort, og så kom der en vejviser op, hvor de bare kunne køre efter. Men nogle gange så blev vi så befæbbet, fordi der var 44 hjertestop alt i alt, og der var 450 ansat. Og det betyder, at der var ikke ret mange, der fik hjertestop, men hvis endelig fik det, så blev de ofte så befæbbet, at de trykkede helt vildt på den der telefon. Så det er rigtigt, man skal finde et andet der teknisk lettere. Så 44 var med i procentperioden. Og systemet det fungerede sådan set godt nok. Det var kun ud af drift en kort periode. Og de kom ud frem på 9 ud af 10 gange. Røgme var, som Susanne også sagde, når nu de har hængt herr Jensen op i en lift til nedre toilettet, og så går alarmen, skal han så hænge der, fordi de kommer tilbage, eller... Det havde lidt moralske skrubler med. Og så skulle vi have en telefon, der er lettere at betjene. Og så skal I også, selvom vi er befæbbet, skal I lære at overholde færdighedsreglerne. Hjemmeplejen var på stedet, der var de 29%, hvor de kom først. Der var de alene på stedet fra et halvt minut til 10 minutter, før ambulancen kom. Med en mine på 3 minutter og 35 sekunder. Udkantsystemet fungerer. Hjemmeplejen lige når frem. Og de ved livret den første i 75% af tilfældene. Hvorfor er det kun i 75% af tilfældene? Det er fordi nogle gange, så nåede de dårligt nok at komme ud af bilen, så var ambulancen der. Så det er grund til, at de ikke går i gang med dem alle sammen. De havde enormt godt samarbejde med ambulancepersonalen. Og ordnet blev permanent, og de har haft 63 udkald nu siden den første i 10. 13.
Og så kommer det der, hvordan er det så gået patienterne? Er flere, der overlever fra samme kommune end i resten af Nordjylland? Det ved jeg ikke. Det må jeg til gode, fordi vi ikke gjort det op endnu. Men det skal vi nok få gjort. Vi har begyndt at udlæse hjertestarter, ligesom mange andre regioner gør. Og bare lige for at illustrere, det er jo hjertestarter, som lægefolk har brugt, som vi har hentet et eller andet sted. Og vi startede først i 3. 14, og nu har vi udlæst 63 hjertestarter. Og de første 34, vi fik ind, der tænkte vi, at vi kunne se, hvordan hvad er det egentlig for noget. Og så vi kiggede på de første 34 hjertestarter, vi fik indleveret, og der kunne så konstatere, at 3 ikke havde hjertestop. Hvad fik man skulle tro på hjertestarter, men vi havde nydelig sinusrytme. 55% de døde. Men rent faktisk var det 45%, der var blevet genoplevet eller havde kredsløb ved ankomst til sygehuset. Og man overlevede ved jeg ikke. Men de der 45%, det var også betydeligt højere end den tal i Dansk Hjertestopregister. Og det er 23%, der har en kredsløb ved ankomst til sygehuset. Så stadigvæk. Hvor de har ret, de hjælper på i gang. Ja, så hvad skal vi gøre? Jamen, vi skal opdage alle jer lungeredning og bruge hjertestarter. Og vi skal, alle skal vide, hvordan man finder en hjertestarter, og alle hjertestarter skal registreres. Så kan man lave de to hjælpeordninger. Man laver sms-hjertestop, hvor man kan administrere med hjemmeplejen. Så er det så, at vi skal administrere med alle andre, der kører rundt 24-7-265 dage om året. Eller hvad? Vi skal finde en lille hjem, hvis vi skal have den der overlevelse i en privat hjem til at blive bedre.